Ja, så sidder vi her jo igen. Eller gør vi? Hvis der er en lille smule rystelse i det, så er det ikke mig, der ryster. Der skal mere til at ryste mig. Men det er fordi, vi sidder i en campingvogn. Og det kan godt være lidt svingninger i bordet en gang imellem. Men ingen forstår det. Vi gør det heller ikke. Jeg burde jo selvfølgelig være opmærksom på det, for jeg blev advaret imod den værste forbryderorganisation, der findes. De hemmelige frimurer. De sidder og beklæder alle poster i Danmark. Lige fra ombudsmand til statsministeren. Ingen ministeriet, uden de bliver styret af frimuren. Og de er uden skrubler. Hvorfor er de sådan efter os? Det er det, fordi jeg har allerede i 75 eller 74 blevet advaret imod dem af daværende justitsminister Ole Møller. Der var de ikke ret slemme. Jeg kendte dem ikke ret meget. Jeg hørte jo om dem, og der fandt jeg at vide, at de var så flinke, at de gav gaver til alle steder hen. Og med en til, hvor kommer pengene fra? Men efterhånden blev stærkere og stærkere og stærkere. Og alle dem, der sidder rundt omkring i Højesteret, jeg kender dem i de forskellige retter dernede af. Også i ministeriet, jeg kender dem, for de var jo elever inde i Justitsministeriet, da jeg kom derinde i 75. Nu sidder de bare og beklæder de poster, som Ole Møller sagde. Hvis de kommer ud, så beklæder de alle de vigtige poster. Og hvad er der sket med os? Ja, men jeg er blevet forfulgt. Nej, jeg er ikke blevet forfulgt, for jeg har selv været efter dem, og de er været efter mig. Jeg vil have en lovgivning, som vi kan leve under. Og nu kan vi se, hvordan borgere de råber og de skriger. Vi har noget jord, og ingen af vores natur, den er lige så uforurenet som hele vores folketing. Ja, alt her i Danmark er forurenet. Intet er, og alle skal tjene penge, alle løber, og det drejer sig kun om penge. Og derfor skal der en total oprydning til i Danmark. Vi skal lige fortælle om vores sag. Vi skylder intet. Men tænk sig en gang, en dommer sætter sig ned, uden vi er indkaldt eller viden om det, og erklærer et firma, der var velfungeret, der havde kapital, der havde alt konkurs. Det gjorde de for at stoppe os, for de var bange. De var iblandt bange for, at jeg skulle få så meget magt, så frimureriet var i fare. Det er i fare. For det er jo lige så farligt som edderkoppen. De sidder med et totalt net. Prøv at gå den by, I sidder i, så bliver opdaget. Lige pludselig er der en villa. Det er en loge, og i disse loger, der har de hemmelige møder, og der møder de sig, og der er en person, de ikke bryder sig om, så bliver vedkommende slagtet. Og det kan også gå den anden vej. Det sker jo tit, der kommer mange mennesker hos mig og skal have hjælp. Det er ikke så længe siden, der sad der en mand, der havde haft 75 ansatte. Det var et gammelt firma på 35 år, og det har kørt godt. Og han fortalte, hvordan han har samtidig hjulpet nogle af sine ansatte med, at de skulle købe hus og så lignende, og det var. Men det mærkelige ved det var, han sagde, jeg sidder uden en ven nu, sagde han. Jeg har hjulpet dem og haft godt forhold til dem. I dag kendes de ikke ved mig. Så nu fandt man ud af, at man har slet ikke ret mange venner. Man troede kun, de var venner. Det var det, der giver penge. Hvordan har vi det? Vi har det lige sådan. Det er få venner. Men dem, der er der, de er også de stærke. Derfor må vi alle sammen til at stå sammen og løfte den arv og få det frimureri støttet væk. Det kan ikke passe en mindre end en promille, langt mindre end en promille, styrer hele landet, og de kører det meget hårdt. Vi har i dag frataget alt, uden vi var viden om det. Jeg har så gang mødt i retten og kæmpet for dem og også for andre også, og hver gang vundet, men den her gang, der havde jeg fået at vide, faktisk er flere til, de bliver ikke ved med at finde sig i det, for du er blevet for stærk for dem. Altså der mente de selvfølgelig, at jeg var blevet, så sagde det mærker jeg ikke. Men nu kender jeg jo så mange mennesker, og jeg ved, hvor farligt det er. Derfor fik vi tænkt så en gang. Vi fik 10 minutter til at få den ejendom på. Den ejendom, vi havde betalt så mange penge på, næsten 1 million kroner i udbetaling på, vi købte det som håndværkertilbud og fik dem bygget op. Min kone og mig og venner havde været der, og vi har hjulpet. Så havde vi de flotteste heste, der findes. Vi blev rost også af udlændinge, der kom på gården. Det var vores liv. De heste havde vi trukket ud som følge af moderen. Og det stamhestene, det var de heste, som der i 74 og 75 blev fjernet fra os, og hvor frimurerne, forbryderorganisationen Frimurerne, misrygte dem for at stoppe mig dengang bare fordi jeg kæmpede for en gældssanering og en fredningsregel og nogle ting, som jeg afslørede. Jeg afslørede dem, som Ole Møller, han sagde til mig, Gud, det er utroligt, men det er rigtigt. Hvis det er et tilfælde, så er det jo retten på vrangen. Det er ved skabt at have navnet retten på vrangen, som jeg har kørt siden. Men nu sidder vi her
og vi skal prøve at redde det, vi kan redde. Men hestene står i fare, og jeg tror ikke, de får lov at overleve. De bliver ved. Enten jeg giver mig ikke, fordi jeg vil selvfølgelig kæmpe for vores dyr, og vi kæmper også. Og vi skal nok overleve det. Men I skal også hjælpe. I skal ikke bare sidde og råbe hele tiden. Kom frem, hjælp os og støt os. Meld ind i enten i Folkets Ret eller Retten mod Brangen. Og det kan se på det. De er meget bange for vores programmer. De er blevet tvangslukket, og jeg har fået dem åbne igen. Og ikke så længe siden, der var der en lille pige, der kom på gården, vi ikke har tillid. Vi har mistænkt til for længe, at hun er nu. Og der gik derfra, at hun fået koderne til programmet. Og hvad gjorde hun? Hun lukkede Folkets Ret aldeles omgående, fordi de er bange for. De er bange for, at Folkets Ret kommer frem. Vi er ærlige. Vi ser ikke på penge. Vi kæmper. Kom nu frem og hjælp os lidt. Jeg kommer med en video senere, fordi vi er jo lidt rystet. Det er vel ikke noget at sige til min kone. Ja, men jeg tror mig ikke. Hun følger med i livet. Jamen hun er virkelig kommende frem, vælger ind. Vi skal lige have reddet, hvis vi skal redde vores heste. Men de gør alt for at ødelægge os. Men hvad søren, jeg vil også godt ødelægge det frimureri, for det er så farligt, så farligt, så farligt. Og det er gået op for mange mennesker i dag. Der kommer nogle foredrag. Tag lige og meld jer til. Ring ind, eller også gå på DOS, og så meld jer ind og meld jer til et foredrag. Og så skal vi nok komme efter dem, for der er mange, der vil støtte os. Og vi støtter jer. I kan altid regne med det. Gå ind på Folkets Ret og se. Tak for det.